Ikke alene har den lille havfrue mistet hovedet, politiet har også tabt sporet af gerningsmændene. Tekniske undersøgelser af den hovedløse kvinde har ikke givet det eneste brugbart fingeraftryk. Derfor er politiets eneste spor to unge mænd på rulleskøjter, der kørte rundt på lange linje på gerningstidspunktet natten til i går. De to blev set en halv time senere i en kiosk på Amager. En gruppe, der kalder sig Radikal Feministisk Fraktion, påtog sig i dag skylden for halshugningen af den lille havfrue. Politiet tager dog ikke den henvendelse alt for seriøst.